stiklinger eller plantehåndtering var ret spændende. Men det ved jeg, det er en ret svær opgave at løse med robotter. Det kræver utrolig meget fingersnille, og typisk er den træktid, der er beregnet, eller der er nødvendig i drivhuse og gartnerier, er alt for højt til, at det kan lade sig gøre at få robotter til at løse det på en fornuftig måde, i hvert fald inden for den tid, der er tilgængelig i det her projekt. En af dem, som jeg kender fra min fortid, alle de steder, hvor jeg kommer, det er faktisk den der stak skruer, der ligger på gulvet, som aldrig bliver sorteret, men bare bliver smidt ud, fordi det er for besværligt at sortere. Den her planterirobot, hvor det kunne plante forskellige ting i potter, men at håndtere sådan organisk materiale med den her robot inden for den tid, at de har, det er lidt for kompliceret. Jeg synes, der var rigtig mange gode idéer, som bestemt fortjener at blive bygget, men som måske ikke egner sig lige til den her robotplatform. Der var især nogen, hvor man skulle køre rundt, som i virkeligheden burde være en kørende robot og ikke en robotarm. Den bedste idé at arbejde med i det her projekt er ideen omkring håndtering af gasflasker, fordi for det første er den meget velbeskrevet i forhold til de andre idéer, der var i projektet. Og for det andet, så tror jeg også, det er realistisk at lave det. Robotten kommer til at fungere som en håndteringsmaskine, og så forestiller jeg mig, at det, der skal laves, det er en mekanisk løsning, som både er en vendestation og en proptrækker af en art. Vi er faktisk blevet enige om at vælge den idé med at håndtere nogle dåser som en vinder, fordi det mener vi er realistisk at nå på den korte tid, vi har til. Den idé, vi har valgt, det er den her idé, hvor man skal flytte en dåse ind til en maskine, og så flytte det tilbage til en palle, når den er færdig. Det var sådan en rigtig god, klassisk eksempel af en robotopgave. Jamen, vinderen blev gasflaskerne, som skal ud af en kasse og vendes om, og toppen skal af, og så skal de prøves, og så ind i en anden kasse. Det er en klassisk pick-and-place opgave for en industrirobot fra 60'erne, som den her i virkeligheden er. Så vi tror, den er ladet sig gøre, og alligevel er der noget kød på. Der er noget til ingeniørens laser at lave. Der skal findes nogle storm-P-løsninger. Så der er ingen tvivl om, at jeg har utrolig stærk følelse for robotter kvæg min store engagement i Universal Robots, kan man sige. Jeg tror helt sikkert på, at robotter kommer til at udgøre en stor del af menneskets fremtid, og jeg er sikker på, at vi står lige på tærsklen til en egentlig robotrevolution. Altså, jeg drømmer jo om, at vi har personlige robotassistenter alle sammen i fremtiden. Det, som vi kan kalde samarbejdende robotter eller kollaborative robotter. Og hvis det at være med i sådan et projekt som det her, kan få flere unge ingeniører til at vælge robotteknologi som retning, så synes jeg, det kunne være rigtig spændende. Jeg synes, robotterne i fremtiden, vi skal arbejde meget på det her integration med mennesker, så det her barriere, vi siger med traditionelle robotter, bliver brudt ned. Så det er mere sikkert, at det er et samarbejde med robotmarkedet. Så det er meget det her med, at du har en robot, som kan være et værktøj, i stedet for noget, man skal sætte bag ved et bord. Altså, vores vision på FabLabet er jo at demokratisere alle teknologier, blandt andet robotter. Altså vi håber, at folk selv har en robot inden for få år. Folk selv kan bygge deres egen robot inden for få år. Og det her projekt er et lille bitte skridt hen imod, at teknologi, som enhver kan få fingrene med i, faktisk kan nytte noget, og det ikke er rent legetøj.